Ja, jeg hedder Palle. Jeg er fra Aarhus, og jeg er aktiv i NOA, Miljøbevægelsen NOA. Og i den forbindelse er jeg kommet i kontakt med nogle mennesker, der bor oppe i Nordjylland og omkring Arnsminde, Birkelse, Brovst, i et område, som er et udbredt sådan et landligt område, tyndt befolket, men det er et område, som er blevet udvalgt af Vattenfall, fordi de vil prøve sig med at lagre CO2 fra Nordjyllandsværket underjordisk, der hvor de her mennesker bor. Og det er de altså meget utilfredse med, så de har dannet en forening, der hedder Nej til CO2-lagring. De ønsker ikke at bo oven på sådan en losseplads. Men de kan ikke få sikkerhed for, hvordan deres fremtid er, fordi nu har Vattenfall lagt de der planer på hylden. Det er en usikker teknologi. Jeg mener, vi skal slet ikke slå ind på den vej, og derfor har jeg været med til at støtte dem i deres kamp imod det der lager. Men det er noget, vi vil se mange steder i verden, at folk de protesterer over at skulle bo oven på de CO2-lager.